Velkommen til Medina. Velkommen til Medina. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave kanelsnogler. Vi har også nydstartet lidt. Vi har allerede lavet dejen, men det var ikke så specielt. Den skulle bare hæve i halvanden time ude og en time inde i køleskabet. Nu skal I lige se, hvor smukke dej. Og nu skal vi lave remoncen. Det vi skal bruge er smør, sukker og kanel. Nu skal vi have 25 gram kanel i. Plus vi skal have 150 sukker, nej, smør i. Der kommer ikke til der. Lige noget op. Det er nok. Okay, nu skal vi have hele den her smør i. Den helt smelter jo. Så. Nu skal vi have 250 gram sukker. Sådan her skal det se ud. Og nu så skal vi rulle dejen. Hvad skal vi putte noget mel på? Jeg hjælper min mor med lige med at tage den ud. Nu skal vi have remoncen på, men det er kun den her store del. Fordi vi kommer til at folde den og sådan noget. Det er meget godt lige at markere her, så man ved, hvor der ikke skal være remoncen på. Så tager vi det her, så skal vi putte det på den store del. Ja. Okay, nu skal vi tage den her del op her og folde den. Den her del løfter vi også op. Sådan.
nu skal man lige vende den om her, som vi lige har gjort. Og så skal vi rulle den ud her i siderne. Vi starter med at lægge en lille smule mel. Nu viser vi, hvordan man gør. Man skærer den her. Den skal lige skæres mere. Okay, så holder man her, og så her, så ruller man den sådan. Så ruller man den her, tager man den lige op igen, og ruller man den. Så putter man den sådan på sin finger, og så ruller man den rundt om, putter den ind i her, og gemmer den, og så den gør man. Nu har vi fået pisket et æg, og nu skal vi smøre dem på kanelsnøgne, og så skal vi putte noget sukker på bagefter. Der må ikke komme for meget på. Nu skal ånden være tændt i 200 grader. Og nu skal de i ånden, og de skal være i ånden cirka 15 minutter. Nu har jeg lige været i bad, og nu er jeg klar til smagsprøve. Og den er lidt varm, så jeg skal passe lidt på. Den er mega god, I skal lave sådan en der derhjemme. Velkommen til Medina.